en dag, så kommer vi højere op. Amen. Og så skal vi synge, som vi aldrig har gjort før. Som, jeg tror, at det er en Christa Sjøgren synger på en sted. Då skal jeg sjunga, som jeg aldrig gjort förut. Oversat til jysk, der skal jeg synge, som jeg aldrig før har gjort. Og hvis du ikke synes, du har noget særlig sangstemme, så kan det være, at du får en fantastisk stemme, når vi kommer derop. Og hvis du aldrig kunne spille på noget instrument hernede, ja, så skulle det ikke undre mig, at du lynhurtigt får lært at spille på et eller andet i himlen. Så vi kan prise Gud for alt det vidunderlige, som han har givet os del i. Emnet i aften er som sagt stå fast i troen. Der er nemlig en lille nuanceforskel på at stå fast i tro, og så stå fast i troen. Stå fast i tro, det er jo, at vi har tro til Gud, vi har tro til Jesus, vi har tro til Helligåndens kraft osv. Når det gælder om at stå fast i troen, så handler det om en specifik tro på noget helt konkret, nemlig på det Jesus gjorde på korset. Skal vi høre om det igen i aften? Jeg beklager ikke. Jeg glæder mig over at kunne forkynde ordet om korset, og når vi nu har været i Indien og oplevet en sådan begejstring for ordet om korset, så bliver jeg endnu mere frimodig, når det gælder dette velsignede budskab, som er det eneste, der virkelig kan løse mennesker og sætte dem i frihed. Vi skal læse fra 1. Korintherbrev, kapitel 16. 1. Korintherbrev, kapitel 16. Og vi skal læse vers 13 og 14. Vær årvågne. Stå fast i troen. Vær mandige. Det gælder også kvinderne. Vær mandige. Vær stærke. Lad alt hos jer ske i kærlighed. 4 opfordringer. Vær årvågne. Stå fast i troen. Vær mandige. Vær stærke. Og alt det her, som vi læser her, er jo ikke noget, vi har i os selv, eller noget, vi kan oparbejde ved vores anstrengelser. Selve troen er en gave, men det gælder om, at vi står fast i det, som er givet os af Gud. Og det er jo sådan, at til alle tider har der været nogen, som har oplevet at få del i troen. Den sande tro, den rigtige, den vigtige tro, og som af en eller anden årsag, så har distanceret sig fra den igen. Her læser vi først om, hvad sandheden, hvad tro, og alting skal ske i kærlighed. Og Paulus siger jo også et sted, vi skal være sandheden, tro i kærlighed. Altså, sandheden er vigtig. Troen er vigtig. Men det er også vigtigt, hvordan vi formidler det. Ikke også? Vi kan jo slå hinanden oven i hovedet med sandhed. Vi kan også vælge noget andet, det er at være med til at løfte hinanden op med sandhed. Jesus sagde jo, I skal forstå sandheden, og sandheden skal undertrykke jer. Nå, okay. Frigør, hvad er det, du sagde? Sandheden skal frigøre jer. Ja, det er jo det, der står. Så vi skal ikke bruge sandheden til at slå nogen i hovedet med. Vi skal bruge sandheden til, at det bliver fri og løst og oplever Guds herlige kraft, frelse og velsignelse. Amen. Så det er vigtigt som udgangspunkt, at vi kobler de her ting sammen. At det sker i kærlighed, at vi står fast i troen. For det indimellem, så kan vi godt føle os
fristet til, når vi møder nogen, der måske ikke har holdt fast ved troen. At ligesom føler, jamen det har jeg. Hallo, har I set mig? Jeg har ikke svigtet, jeg har holdt fast. De andre arme kræ, ja, det er jo så, hvad det er med dem, men jeg har holdt fast. Det er jo, men det er jo selvfølgelig ikke den attitude, vi skal have. Det er noget ved tro, at vi er kommet til troen. Amen. Vi har ingenting at rose os af, andet end som Paulus siger, hvor Herres Jesu Kristi kors. Det er det eneste, jeg vil rose mig af, siger Paulus. Så som udgangspunkt er det vigtigt, at vi forstår dette, at sandheden skal frigøre mennesker. Ikke fortælle dem, hvor gode vi er, og hvor dårlige det er. Men heller, som Jesus sagde, han gik under mennesker. Han gik ned under dem. Han vaskede deres fødder. Han gik ned under den dybest faldende synder for at løfte dem op. Og Gud hjælper os, at vi har den attitude, den indstilling i vores liv, at vi ønsker at være med til, at mennesker bliver løftet op fra det, de sidder fast i. Så sandheden kan gøre dem fri, og ikke trykke dem ned. Det er vigtigt, at vi forstår en ting. Først og fremmest, så skal vi være klar over, hvad troen egentlig betyder. Og det er der mange, der ikke rigtig har fundet ud af. Det handler nemlig om, hvad eller hvem er genstanden for min tro. Jeg tror på Gud, det sang jeg før, det er der mange, der gør. Men en generel tro på Gud hjælper ingenting. Men en specifik tro på det, Jesus gjorde på korset, det hjælper i allerhøjeste grad. Så det er med at se, hvad er genstanden for den tro, jeg har fået? Altså ikke bare det, jeg tror, men jeg har fået en tro, jeg har fået troen. Og hvad handler den om? Den handler om, jeg sætter min lid til det, Jesus gjorde på korset, og aldrig til mig selv, eller til noget andet, eller nogen andre. Kun til ham. Og det er vigtigt, at vi har det. Så det er ikke bare et spørgsmål om at tro, det er et spørgsmål om, hvilken tro vi har. Og som udgangspunkt er det jo meget vigtigere, både os som er her, dem der følger med på internettet, at blive klar over dette. Hvad er det for en tro, jeg har fået fat i? Der er nogen, der har tro på deres præst. Der er nogen, der har alt, hvad præsten siger, det er rigtigt. Det er derfor, jeg altid siger, at tester jeg lidt en gang imellem, for at høre efter, om I nu har antennerne ude, og I er klar over, okay, her var der lige noget, der vi lige skal være opmærksom på. Det, der er vigtigt, det er nemlig, at vi ikke bare siger ja og amen til alt muligt. Det er jo det, der er et kendetegn på, man har ikke forstået troen. Fordi man kan sige ja og amen til et i øst, og i næste uge, så kan man sige ja og amen til noget i vest. Man har ligesom ikke nogen fast holdepunkt, når det gælder troen. Og det er meget vigtigt. For hvis ikke vi ved, hvad troen går ud på, så ved vi ikke, hvad det er, vi skal holde fast ved. Hvis ikke vi forstår om, og det skal jeg komme tilbage til her, hvad Judas han skriver i sit brev, det er så vigtigt, at vi forstår, at vi har fået en dyrebar, herlig, vidunderlig tro, en tro, som har Jesus og korset som fundament og som genstand for troen. Vi skal stå fast på det. Vi skal ikke rokkes fra det. Og der står i 1. Korinther, kapitel 15, vi ruller lige en kapitel tilbage, og vers 58, der står sådan her, derfor elskede brødre eller søskende, vær faste. Vær faste. Hvad sagde jeg? Vær faste. Urokkelige. Altid rige i Herrens gerning. I ved jo, jeres møje ikke er forgæves i Herren. Her opfordres vi altså til, vær faste. Urokkelige. Og det er klart, hvis ikke jeg ved, hvad jeg tror på, så ved jeg heller ikke, hvad jeg står for. Og så ved jeg heller ikke, hvad jeg står på. Derfor er det meget, meget vigtigt, at vi ved, og vi er 100% klar over, hvad er det, jeg tror på? Hvad er det, jeg står for? Hvad er det, jeg står på? Jeg havde engang for en del år siden glæden at kunne have en lille bibeltime for nogle af disse her
som skulle ud og kickstartes ude på gaden, og ud at virke på gademissionen. Vi ved jo, at der er nogen, der lige snart de bliver frelst, så skal de lige have 45 minutters kickstart, og så skal de ud på gaden og virke. Det er jo livsfarligt. Og jeg forsøgte at sige til dem, hør nu her, kære venner, når I nu går ud på satans territorium, tror I så, han sidder med armen over kors, og så er han helt fortvivlet og siger, hvad skal jeg stille op med de her mennesker? Nu kommer de og stjæler alt det, jeg har opbygget, alt det, jeg har nedbrudt, det opbygger det, og alt det, jeg har opbygget, det nedbryder det. Hvad skal jeg stille op med dem? Nej, det gør han jo ikke. Han angriber os der, hvor vi er svagest. Og hvis ikke vi ved, hvad vi står på og står for, så bliver vi et let bytte for fjenden. Han slår tilbage, og han gør det hårdt, og han gør det konsekvent. Og så tegner jeg sådan en lille cirkel på gulvet, og så stiller jeg mig ind midt i cirklen, og så sagde jeg, det her, det er det fuldbragte værk, som Jesus gjorde på korset. Nu placerer jeg mig ind midt i det, og så bliver jeg stående her, som det står i Efeserbrevet, at vi skal stå fast efter at have besejret alt, eller som der står i den svenske, stå fast og beholde feltet. Stå fast der. Der har I sejren. Men fjenden, han vil have jer ud af det. Han vil have jer udenfor, så I kan tage en personlig konfrontation med ham, og så vinder han. Men så lang tid I bliver på det blodbestængte område, så at se ved Golgatas kors, og I bliver stående der, efter at have besejret alt, efter at Jesus har besejret alt, og vi har gået ind i hans sejr, så bliver vi stående der. Så har I overtaget. Og så er det klart, så går djævlen rundt om det her område som en brølende løve, og så brøler han imod jer for at indgyde jer frygt og så videre, for at få jer til at komme ud af det her område på korsets grund. Og hvis I kommer ud af det, så har han overtaget. Men hvis I bliver på dette område, som er forsoningens grund, så har I overtaget. Og det skal I være klar over, inden I begynder at gå ud og virke ude iblandt mennesker og skal omvende syndere. Satan, han reagerer der, og I skal vide, hvad I har med at gøre, både når det gælder den sejr, Jesus har vundet, men også det angreb, I bliver udsat for. Stå urokkeligt fast, og vær altid rig i Herrens gerning, eller som der står, giv jer helt hen i arbejdet for Herren. I ved jo, at jeres slid ikke er spildt. Det er vigtigt, at vi står fast i troen på, at det vi gør for Jesus ikke er forgæves. Er du med? Hvis du virker for Jesus, med dit vidnesbyrd, med dine bønner, med alt det, som du kan være med at bidrage til i Guds rige, hvis du gør det, og du ved, at du er i Guds vilje med det, du gør, så kan du opleve, at du kan stå fast. Det er meget vigtigt, at vi ved, jeg har været udsat for nogle alvorlige kampe i årenes løb, hvor jeg nogle gange følte, at jeg var ved at give op, og meget tæt på at give op. Men fordi at Gud hjalp mig, og hjalp os, det er hans nåde, det er hans ære. Gud hjalp os, så vi bliver klar over 100%, hvad er Guds vilje for os. Og når man bliver klar over det, både hvad er Guds vilje, både når det gælder forkyndelse, når det gælder læren, og når det gælder menighed og så videre. Hvis du bliver klar over, hvad er Guds vilje, så kan du også opleve, så kan du stå fast. Jeg kan se, jeg har fået mange tilbud i årens løb. Fra mennesker, som sagt, jeg tror ikke, I heller skulle holde op, og så slår jeg sammen med os, og slår jeg sammen med den, og den, og den. Og alle har de ment det godt. Men sagen er den, når du ved, hvad Gud vil, og du ved, hvad han har kaldet dig til, og hvad der er Guds vilje med dit liv, så rokker du dig ikke derfra, hvor du er. Og det er da ikke alt, der forstår. Og det tænker jeg, det er da ikke til at have med at gøre, de mennesker der.
Der er en ting, der er vigtigt, det er, hvad er Guds vilje, og hvad er Guds tanke, når det gælder forkyndelsen, læren osv. Hvad er det Gud vil? Og når vi bliver klar over, hvad Gud vil, så står vi fast på det, uanset om hele helvedes her raser. Det var da lidt af en udmelding. Ja, hvis ikke jeg havde prøvet det, hvis ikke jeg havde været der, hvis ikke jeg havde oplevet det, jamen så vil jeg ikke komme med sådan nogle postulater. Jeg har været der. Og det er Guds ære og Guds nåde, at vi er her endnu. Som der står, det er Guds nåde, det ikke er ude med os. Vi er her endnu. Amen. Vi er her endnu. Og så oplever vi det, at Gud velsigner arbejdet, selvom det ser lidt småt ud herhjemme. Når vi ser ud over verden, vi ser, hvad vi har fået lov til at være med i, så må jeg knibe en tårer indimellem og tænke, Gud, er det virkelig? Får vi virkelig lov at være med i noget sådan? Og se alt det vidunderlige at have indflydelse på forkyndelsen. Mange steder i Indien, i Polen og forskellige andre steder, at mennesker går rundt og forkynder evangeliet, ordet om korset, fordi der er kommet nogen op fra det kolde nord, som Gud har givet noget i overflod, så de ikke selv fatter, hvor god Gud egentlig har været, og så får lov til at være med at hjælpe mennesker. Det er fantastisk, mine venner. Det er enestående. Og det er kun Gud, der kan gøre det. Derfor vil jeg sige, det vi gør for Gud, lad os blive klar over, er jeg ikke Guds vilje? Gør jeg det, Gud vil have mig til, forkynder jeg det, Gud vil have mig til, så stå fast, urokkelig, og vær ikke som en, der vejer heder det, som vinden blæser, men stå for Gud, stå for det, han har vist dig, stå for det, han har talt til dig om. Amen. I 1. Peter, kapitel 1 og vers 5, der står der sådan her, og vers 8 og 9, vær overvågne, det kommer igen, det er meget vigtigt, vær overvågne, det er vigtigt, vi er overvågne i den her tid, venner, for vi kan blive revet med af alt muligt lærdomsvær, af alle mulige ting, jamen her samles der masser af mennesker, det må være Gud. En ting kan der være sikker på, det er, at Guds sande folk har aldrig været i flertal. Det har altid været få. Vi håber, der bliver mange flere. Men det er jo ikke det, der beviser, om det er Gud. Det, der beviser, om det er Gud, det er, at det består. Uanset hvad der sker. Vær overvågner på vagt. Jeres modstander, djævlen, her har vi det, går omkring som en brølende løve og leder efter nogen at sluge. Stå ham imod. Faste i troen. I ved jo, de samme lidelser rammer jeres brødre her i verden. Så det, som er opfordringen her, stå fast i troen på det, Jesus har gjort, uanset hvor meget du bliver anfægtet. For det vil du blive. Satan, han vil komme, og så vil han teste. Så vil Gud tillade, at han indimellem får lov til at teste vores tro, om vi virkelig har en tro, der er mere værd end det forgængelige guld. Vores tro bliver testet, så lang tid det hele går af sig selv, og det kører der ud af, så at se, og vi har medvind på cykelstien, alt muligt, det går vores vej, ja, så er det jo ikke noget, så bliver vores tro ikke prøvet. Men når tingene går os imod, når det hele ramler omkring os, og det ser ud til at være kaos på alle mulige hold og kanter, det er der, det skal vise sig, hvilken beskaffenhed troen har. Og igen, det er ikke en hvilken som helst tro. Det er troen på det, Jesus gjorde på korset. Effekten af det. I Galaterne 2, 4 og 5, der skriver Paulus noget meget stærkt. Galaterne 2, 4 og 5. Der siger Paulus sådan her, at der indsneg sig nogle falske brødre, og de havde listet sig ind for at udspejde den frihed, vi har i Kristus, og for at trælbinde os. Det var med det med loven, omskærelse og så videre. Men og nu skal jeg læse fra den gamle oversættelse her. For dem,
i vers 5, ved vi ikke, end ikke et øjeblik i eftergivenhed, for at evangeliets sandhed må stå urokket hos jer. Tænk dig, hvis Paulus havde givet efter. Hvad for evangelium har vi haft i dag? Det er hypotetisk, ved jeg godt, fordi Gud, han styrer det hele. Men hvis Paulus havde givet efter og sagt, okay, det er ikke så nødvendigt. Vi kan samle lidt flere folk, hvis nu vi giver efter og lukker dem her ind i kredsen også, som vil have omskærelsen med. Vi kan blive nogle flere. Men hvad for et evangelium var vi endt op med? Og derfor siger Paulus, vi ved end ikke et øjeblik i eftergivenhed, for at evangeliets sandhed skulle stå urokket hos jer. Tak og lov for en mand, som var det, vi læste indledningsvis, mandig, stærk, stod fast, han gav sig ikke, og det kostede ham livet til sidst. Var det vigtigt, at vi står fast? Paulus, han ønskede ikke, at noget af loven skulle snige sig ind og fordærve nådens budskab. For som Bibelen taler om, en lille smule surdej, det vil hurtigt gennemsyre hele dejen. Og det, som ikke ser ud til at være noget særligt, det er jo bare en lille smule, det kan vi godt acceptere, det kan vi godt tage med på købet. Men inden der er gået ret lang tid, så er det gennemsyret det hele, og tilbage er det ikke mere sand noget, og ikke mere sandt evangelium. Det er vigtigt, kære venner. Og Gud hjælp os, at vi, selvom vi synes, vi ikke er noget i os selv, så må vi vide, at vi er noget i Kristus. Vi har en indflydelse, at vi gør gældende i ham. Med vores bønner, med vores liv, med vores vidensbyrd. Vi har en forskel, vi kan gøre i denne sene, afgørende tid. Og Gud ønsker nogen i dag, som står fast. Amen. Og så er det vigtigt en ting mere, det er at stå fast, selvom det ikke ser ud til at lykkes for dig i første omgang. Der er jo nogen, jeg har mødt nogen, som har været inde omkring korsets budskab, og greb det med glæde i første omgang. Det her, det er jo herligt, det er det, vi behøver, det er det, vi trænger til. Og nu er jeg ganske mange år tilbage i tiden. Og virkelig tænkte, det her, det er det, der tæller. Og der var en, han havde kæmpe problemer. Jeg skal ikke nævne, hvad det var. Han havde enormt store problemer med sataniske angreb. Han favnede ord om korset, eftersom det gik nogen tid, og de her angreb, de blev ved, og de blev ved, og de blev ved. Så søgte han ind i andre steder hen for at forsøge at få hjælp. Han søgte til dem, som går vældig op i det her med at drive dæmoner ud. Det her angreb fra Satan, det var noget, der kom udefra. Det var ikke noget, der var i ham. Og der er stor forskel. For jeg kan ikke drive det dæmoner ud, der ikke er der. Og så giver vi djævlen mere opmærksomhed, end han fortjener. Men vedkommende søgte nogle steder hen, hvor man uddrev dæmoner og så videre, og jeg håber om, at alt det her, det skulle løse sig. Er der nogen her, der tror, det løser sig? Ej, det kan ikke passe. Der er ikke nogen, der tror på det her. Jamen se, det er jeg glad for. For det eneste, der hjælper, det er ordet om korset. Der er ikke noget andet, der hjælper. Og så, når det så ikke hjælper, så giver man sig i kast med en ny niche. Det er inden for evangelisk virksomhed, men en ny niche, som ikke har noget med ord om kors at gøre. Og så går man lige en ordentlig runde og får at lære til sidst. Jamen det eneste, der hjælper, det er jo ord om korset. Og det er derfor, det er så vigtigt for mig at understrege det her, at uanset hvad der sker, jeg bliver også udsat for angreb.
Jeg oplever også, at der er til tider, hvor man kender, nu vælter det hele ned over. Nu er der virkelig noget fra den sataniske her, som er ude på at ødelægge og skabe problemer og frustrationer og vanskeligheder. Det er der, vi skal stå fast og så tro på, det eneste, der kan hjælpe mig igennem den her periode med de her kriser og vanskeligheder, det er det, Jesus gjorde på korset, og at jeg griber fat om det, og jeg slipper det ikke. Priske Gud. Lad os ikke prøve nogle andre ting. Vi kan være fristet til det. Og tænke ligesom, jamen det hjælper jo ikke rigtig noget. Hør nu her. Og det kommer jeg til her i det sidste punkt. Der er noget, der er meget vigtigt. Der er noget, der er overordentligt vigtigt. I den forbindelse, når det handler om at stå fast. Judas brev, der er kun et kapitel, vers 3 og 4. Mine kære, mens jeg nu er ivrigt optaget af at skrive til jer om vores fælles frelse, har jeg anset det for nødvendigt at skrive til jer og formane jer til at kæmpe eller stride for den tro, altså troen, stride for troen, som en gang for alle er overgivet de hellige. Det er jo ikke sådan, at det Paulus han stod for næsten 2000 år siden, eller i hvert fald over 1900 år siden, at nu det går imod, at nu er der kommet en ny åbenbaring. Det er der jo ikke. Dem, der siger, at de har fået en ny åbenbaring, som ikke harmonerer med Paulus' forkyndelse, de har ikke fået den ovenfra. Det våger jeg postulere. De har ikke fået den ovenfra. Men hvis åbenbaringen, som vi får fra Gud, stemmer med det, Paulus fik åbenbaret dengang ude i ørkenen, hvis det stemmer med det, så kan vi være rolige. Og så skal vi kæmpe. Vi skal stride for den tro. Der er nogen, der vil have mange andre ting ind i billedet. Der er nogen, der vil have en masse andre læresætninger og forskellige ting, man ønsker skal med. Men der er én ting, der er vigtig. Det er strid for den tro, som én gang for alle er overgivet de hellige. Der kommer ikke nogen ny tro op fra Gud. Der er kommet én tro på én frelser, som gav sit liv én gang. Og så sker der jo det her. For der har sneen sig nogle mennesker ind, som der allerede for lang tid siden var skrevet om, at de skulle rammes af denne dom. De er ugudelige. Altså, de har sneen sig ind i menigheden. De er ugudelige, altså de er ikke født på ny, de er ikke frelst, de er ikke omvendt. Og der står, at de misbruger Guds nåde til løsagtighed. Det er jo ikke den måde, vi skal håndtere Guds nåde, misbruge den til løsagtighed, til at leve et liv, et udsvævende liv, et fordærvet liv, og så tænke ligesom, det dækkes alt sammen af nåden. Nej, det der har været under blodet, det dækkes af nåden. Amen. Og hvornår kommer det under blodet? Hvis vi bekender vores synder, så er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os fra al uretfærdighed. Og så står der, hvis vi vandrer i lyset, ligesom han er i lyset, så har vi fællesskab med hinanden, og Jesu Kristi, Guds søns blod, renser fra al synd. Der er ikke nogen synd, han ikke vil tilgive, når vi omvender os og bekender. Men her taler om nogen, som i løg, eller som skalk i skjul, siger, Gud er så nådig, så vi kan leve, som det passer os. Det er ikke ordet om korset. Ordet om korset er, at Jesus døde for mig, jeg døde med ham. Og nu lever jeg ikke længere selv, som Paulus siger i Galaterne 2, men Kristus lever i mig, og det liv, jeg nu lever i kød, det lever jeg i troen på ham, som døde for mig. Vi kalder til at stride for den tro, som en gang for alle er overgivet det hellige. Det vil sige, når vi bliver bombarderet af Satan, eller mennesker forsøger ligesom at fortælle os, at der må være en anden og bedre løsning end det her, så ser vi, nej, der er
ikke nogen anden løsning end ordet om korset, det Jesus gjorde for 2000 år siden. Og så er der sådan nogen, der omvendt bliver så nervøs for nåden. Så de siger, vi vil slet ikke høre noget om nåden. Jeg har mødt flere prædikanter. Det bliver alt for mig noget. Jamen, så har de ikke forstået den sande noget. Den sande noget, den siger ikke, nu lever du, som det passer dig. Nej, den sande noget, den siger, nu lever du sådan, som Gud vil. Ved hjælp af Jesus, som bor ved troen i dit hjerte. Og hør så her. Fordi der er nogen, der laver falske 100-kronesedler, eller 500, eller 1000 kronesedler, holder du så op med at bruge dem? Dem, der er rigtige. Det er sådan, det vil være lidt dumt at gøre det, ikke? Så, jamen, der er nogen, der bruger nogen, der er falsk, så jeg vil aldrig bruge en 500 kroneseddel mere. Jeg vil aldrig bruge en 100 kroneseddel mere, fordi jeg har hørt om nogen, det er falske i omløbet, så jeg kommer ikke til at bruge dem mere. Det er jo lidt af det samme. Jamen, jeg vil aldrig have noget med Guds nåde og tale om Guds nåde mere, for der er så mange, som har en falsk nåde. Hør nu her. Hvis vi forkynder Guds sande nåde, som opfordrer mennesker til at leve for Gud af hele deres hjerte, af kærlighed til Jesus, og det han har gjort på korset, så er der ikke noget bedre. Det at blive forelsket i Jesus, jeg plejer at sige, det er den sikreste måde til et helligt liv. For hvis du elsker Jesus, så ønsker du ikke at gøre ham ondt. Så ønsker du at glæde ham, ikke sandt? Så i afslutningen af mit budskab her i aften, så lad mig igen opfordre os til at stå faste i troen. Lad dig aldrig rokke, uanset hvor mange trusler eller hvor mange tilbud du måtte få. Der er kun én ting, som gør, at du og jeg kan gå sejrende igennem livet. Sejrende, stå over for lammet en dag. Sejrende, når vi møder Satan i al hans ondskab. Det er, at vi står fast på det, Jesus har gjort for os. Pris Gud. Amen.